Mange mennesker har fået smag for frisklagte æg. En måde at realisere det ønske på er at anskaffe sig sine egne høns til baghaven derhjemme. Det er der ikke de store problemer i. Man skal blot sørge for, at fodret ikke får fugt, så bliver det nemlig surt, og det lugter ikke godt. Hvis man bruger køkkenaffald som foder, skal man også huske at fjerne resterne inden natten, da det ellers tiltrækker rotter. I Ishøj er det tilladt at holde 4-6 høner, men ingen haner.